could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. En anden nyhed er også vores Isabella forklæde. Det ser sådan her ud. Sådan et i en meget, meget fin mørkegrå farve her. Du tager simpelthen en rem her, som du kan regulere rundt om hovedet. Og så har du to stropper her i siden, som du kører rundt om her. Og så kan du binde den foran eller bagpå, eller hvad man nu ønsker. Så har du Isabella-logoet her i bunden. Du har en lomme her, hvis du har nogle ting, du lige skal have med. Men ellers så kan man sige, så er du sådan set klar til at lave mad. Om det er grill, eller er det i køkkenet, eller hvor det er henne af. Hey darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now.